endelig fundet ud af, hvad den hed i, ja, i forgårs aften, så det er fantastisk. Slået sig lidt på hjernen. Det har den, det er en af dem på den gode måde, det er ikke en af dem, der bare røv irriterende. Nej, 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 nej. Glister sig fat på kranet der, altså. Wow. Ja, det er jo sådan kort. Ja. North og Magi. Ja, I deler plads med en North Carolina og en Magi. Det er vel okay. De er begge to gode skibe på hver sin måde. Ja. Ja. Ej, jeg vil nok hellere have en North Carolina, tror jeg. Ja, den er altså også lækker. Jeg har noget Magi, men North Carolina... En North Carolina i forhold til hvad? Ja, og Magi. Ha, de har to Atlanta, så kan jeg lige så godt starte med armor piercing, jo. Det er det, jeg tænkte. Men vi skal ikke af, vel? Nej. Det er ligesom om, vi kender det her kort, er det ikke det? Vi er genganger. Ingen carrier den her gang. Til gengæld har de har en Fubuki og en Mahan. That might be a problem. Bum. Jeg går ikke ned til. You're not gonna get me in there. Booking kan godt være problematisk. Altså, Atago, han går ned mod... Okay. Hvorfor er der en DD, der skal gå til A? Hvad er en symbolværdi? Når I nu skriver 1 DD, så mener I den eneste DD, vi har, ikke? Ham, der skriver I go C. Okay. Ja, yeah, we have a problem. Måske i dag på mappet, der går med af. Okay, you DD that go to C, please go to A instead. No, go to C, no, go to A. I'm going to C. I am a battleship. I have my guns pointed at you. You go to A. No. Silence. Du fik mig næsten overbevist, Peter. Det er ikke en destroyer, er du? Nej, jeg har panser som en russisk. Okay. No go to A. Ej, de optager sig her på YouTube, der er Cleveland, der går op på en destroyer. Det viser så, han tænker ham, at han er skudt på den forkerte. What? Hvad? Jamen, det er en eller anden, der torper. Nogen okay, på hold. Okay, det er det, hvor jeg tår på ham, og så hævder han sig på den forkerte. Noget af den stil, ja. Oh, you're the wrong one. Oh, tør jeg gå ind og cap B, tror jeg? Nej, jo. Der er en destroyer derinde. Der er en destroyer derinde. Nå, men du er velkommen til at gå ind og spot ham. Jeg kan skyde nogle AP efter. Jeg kan ikke garantere. Ja, de har en masse Atlanta og sådan noget. Der. Oh. Jeg har detektet. Der er en York. Ja, der kommer der Marki dernede. York. Ja, Marki går mod A. Og Admiral Hipper går mod A. Ja, hvad der er bedst, det er det samme. Kongo og Apecchio Kongo. Det er de samme, Peter. Jeg har ramt fandme den der York på 15. Nej. 22 km afstand. Blind fire. Pensacola fortsætter. Der er noget, der sender os. Ja, der er Mahan hen. Mahan. Hvad siger du om henne? Røgen. Lige foran mig. That may be a problem. Og der kommer Colorado også. Alt hvad de har på vej til. En lille smule ops på. Ja, men det er rigtigt. Det er rigtigt. Og ham der er hipperen der, han er også... fornuften nok til at vide, at der er ting på vej imod. Så han drejede fra. Spot den forbandede Maren. Ja, Colorado, han drejer af igen. Ja. Og der er en Atlanta nede efter. Ah!
Han kommer med HS-banen for mig. Spot nu den forbandede Mahan. Nej, hvor er det irriterende. Atlanta. Jeg kan se, han sprøjter altså bare granater ind over dig. Men han ligger... Han bomser. Ligger næsten stille. Jeg er fyldt lidt enkel, af. Jeg tager en enkelt. Der var Mahan. Og han nok streger op. Han er ikke dum. Hold kæft, hvor er han irriterende. Hvorfor en? Ham der Atlantaen. Ja, fordi han ja. Ved, at han går ned i hastighed, og lige netop, som folk begynder at skyde på ham, så slager han op, og jeg misser alt. Så... Hold kæft, hvad der var slagskibskonvention derinde? Yep. Fuso, North Carolina... Okay, no, but it's ikke slagskib. But you get the idea. Ej, det føles godt. Fik du ham? Ja. Ej, det er godt. Jeg dør også. Lige om lidt. Det er ikke så godt. Ah, nej, ah, måske overlever jeg lige. Nej, nej, det skal jo ikke detektes. Oj. Okay, der var en, der fik mig. Det var... Srabix. Hvad? Mahan? Jeg skulle da... Har du været flot, ikke? Nå, det var det, der tog mig. Ja, det var det, der tog mig. Fubukin kommer op igen. Ej, hvor ærgerlig. Nå, men I er inde i B. Holy mother of god. Okay. Hold time. Nå, skal jeg prøve at se, om jeg kan finde jer. Bliver i hvert fald du kan være sportskommentator. Du er sådan... sportskommentator. Det er... Michael Laudrup, der sidder. Med guns. Åh, nej. Jeg tror godt nok, Søren, der er bedre mål for dig lige... 13 km fremme, der er to Atlanta. Det er mål, det er Michael Laudrup. Ja. Jeg tror, de er fri af øen. Åh, jeg fik en Citadel på deres Admiral Hipper. Ej, det er godt. Du skal æde med tør guld med ham, det er svin. Ah, du er ikke glad for ham? Hold kæft, jeg bliver bumpet, mand. Åh, Søren, du skal ikke dreje mere om. Du ved selv, hvor svært den er at svinge rundt med. Ja, der er bare ikke noget, hvor jeg kan skyde efter. Peter, jeg tror ikke, du behøver at gå med ind i B. Du kan lige så godt skjule dig selv bag øen, og så mødes med... Wow. Længere frem, hvis du kan nå det. Myself. Nope. Hvis du kan nå det. Ja, jeg skal bare udlevere øretæver til, hvad jeg nu kan ud. Åh, oh, der sker der noget der. Der er den hipper der. Skal du fandme, ja, det er ham, jeg har hilst på en gang. Han er blevet lidt op. Fik du, hvad, Søren, ramte du nogen herovre? Ikke herovre på min højre side. Jeg ramte hipperen nede i A. Ja, det så jeg nok. Hipperen, jeg lige fået siddet derude på. Sådan, så har han nok været rimelig træt af North Carolina nu. Nakkertonen ligger der. Whatever. Og deres Colorado prøver at sænke deres egen Atlanta. Ej, roret er simpelthen... Nej, jeg kan ikke skyde sko. Fuck. Skal du have assistance dernede? Det er vist lidt for sent. Jeg har 47. Er det fordi, du har sat dig selv på grund, Peter? Mm-hmm. Ja, altså, Søren, med mindre du har tænkt dig at skubbe ham fri, så er det ikke meget, du kan gøre ved det. Jeg vil ikke lige hive en låsbåd. Jeg kan godt bruge en lås. Åh, dyk. Det er simpelthen utroligt, jeg kan ikke. Der var du, Peter. Hans place er for høvel. Åh, den der Pentacola, han er da jævnt belastende. Mhm. Men jeg har lige taget 8 på ham. Ah, der er en Peter, han tog lige det sidste. Mugt! Nå, Peter, du har en bred side til stort set. Øj, det. Hey, godt. Helt galt var det sgu ikke noget om dagen. Nej. Hvad er det så? Det der sgu... Jeg sidder mere, du. Røvhul. Sådan. Åh, god damn, det må ikke gøre med det der. Øj. Selvfølgelig. Ah, går det tid til at... Ja, der var den. Var det Takao og Nagato? Belastende størrelse. Det er ikke et dårligt skib, hvis du har en god chauffør. Ja, Nagato? Ja, jeg synes bestemt også, det... Hvor er der, hvor du ser den?
Atlanta, der er sådan en sælsom størrelse. Ja, det er det faktisk. Tre tårne for. Tre tårne agter. Og et på hver side. Ja, præcis. Og den kan altså, skyde hurtigt. Den der, jeg ved ikke, hvor langt du er i den der Haruna, hvad er det nu, den hedder? Første, sidste, ja, Haruna. Ja, lige præcis. Og den, jeg ved ikke, hvor langt du er, men der er jo en af dem, hvor du skal ramme dem 2.000. Ja. Og det den sidste det trin, jeg er på. Okay. Altså, der er Atlantan jo genial, for der står jo ikke, hvor stor en kaliber din kanon skal være. Nej, det er kun Batier, den skal være. Ja. Det er Cleveland, Königsberg, Nürnberg. Ja. Jeg ved ikke, om Pensacola. Hvis du har Kutuzov, så. Mikael K, ikke? Mikael K, ja. Det er Mik K. Søren. Hvad har ja, du jeg kan ikke lide noget, hvad jeg skal skyde efter lige nu. Jeg sidder også lige og kigger. Du kan jo ikke. Der er jo, alt er jo gemt bag øer for dig. Ja, men der er to battleships på ind mod B. Fubukin var jo altså også, er nok foran dem her, de battleships, du ser dernede. Fordi at Peter, han så lige otte torpedoer. Så lige torpedoer. Ja, og du blev ikke ramt, Peter, men Nej, ikke af torps i hvert fald. Nej, alt andet. Jeg kan selvfølgelig også tage og prøve at tage livet af de par stykker, der er herovre, og så gå tilbage mod B og slås med resten. Vi har en Nagato, der går... Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, han laver. A-wall op i B-rækken. Du har en Nagato, Søren. 16-7 væk fra dig. En bred side. Men jeg har også en Colorado 9 fra mig, og en Hipper 16 fra mig. Må du ikke... ja, Hipperen måske først, og så ellers lade få booking klart i resten, sammen med Atlanta. Jeg tror altså lige, at jeg prøver Coloradoen derovre. Ej, okay. Atlanta giver Coloradoen torpedoer. Ja, selv hjem, de rammer. Og ikke de gør det? Det ser sådan ud herfra. Jo. Det gjorde de. Ja, det er jo. Men Nagatoen tager B nu. 8. Tror jeg. Det er simpelthen bare 6 af skib, det der. Hvorfor en tænker du? North Carolina. Ja, det er det. Det er det. Kom så. Lige nu, der har jeg det udmærket med det der efter. Åh, du får... Får I det begge to? Hvorfor noget? Lag spikes. Ja, jeg får også nogle... Jeg får lag spikes, når jeg sigter. Jeg ved ikke hvorfor. Skibet, når du så, mener bare, den hopper frem og tilbage? Ja. Det er ikke lag spikes. Det er et eller andet problem med sigtemekanismen. Den har været der i månedsvis. Jeg tror det gik... Det er sjovt, fordi i går, der døde jeg ikke med det. Nå. Du bruger mods, eller...? Ja, jeg bruger Aslands modpack. Right. Jeg ved... Sådan. Det kan være en af de... prøv at se alt, hvad de har bunchet op i B. Ja, jeg skulle lige til at sige... Jeg er også på vej tilbage. For Boogie, I ain't don't share. Og hvor er Fubukin henne? På deres hold. That's the question. Yeah. That's the big question. Jeg plejer ikke at have problemer med Aslands modpack. I går, da vi spillede, der havde jeg ikke problemer med, at mit sigte ikke... skibet ikke var der, hvor jeg faktisk sigtede, men jeg synes, jeg har prøvet det et par gange i dag. Hmm. Det er bare fordi, du er fuld. Det er derfor sigtet ikke er der, hvor skibet er. Fuld? Det er også en mulighed. He's been chasing me all the game, Zero has. Så en af os sidder og peger på ham. Ja. Jamen det er også Nagato. Prøv at se vores Nagato. Han gemmer sig op bag en ø. Op i B-rækken. Jeg gider ikke mere. Nej, han har bare valgt... Screw you guys, I'm going home. Ja, præcis. Hvor er alle sammen? Dem får du at se, tids nok. Bare rolig. Og deres York, han får det også... Han døde der. Hvor fanden er Nagato henne? Og Markin går sydom. Ja, men hvor er Nagato? Jeg synes, han var heroppe, hvor han er derinde. De går alle sammen den anden vej nu. Nej, der er Nagato. Ja, Nagato går... South Carolina. South Carolina. North Carolina, selvfølgelig. South Carolina er altså også... Nej, det havde været... Det havde været en drøm at møde her. Ja, for helvede. Åh, god, hvor sejler han langsomt.
efter at have sejlet en Mikasa af South Carolina, så det var en drøm. Ja, ja. Søren, din Nagato, eller den Nagato der, han er 10,5 watt, og han er også med en fuld bredside. Ja, men det er North Carolina også. Nå, okay. Jeg tror, Nagato er nemmere at sige det, hvis du vil. Tror jeg. I forhold til Amagi eller North Carolina? I forhold til North Carolina? Ja, bestemt. Men kommer du op i Montana, Floating Citadel, med det samme med Izumo? Ja, det tror jeg, du er ret i. Det hører jeg i hvert fald. Tre tårne, der ligger sammen, og maskinrummet lige bagefter. Ja. Du kan bare tage tommestokker op og måle. Ja. Men det var også lidt derfor, Søren. Vi havde nogle gode kampe lige, du tog din Izumo, og så... Så gik det hele galt. Jeg skal jeg da love for. Nej, Nürnberg, du skal da ikke ligge stille der. En bredside til North Carolina, det var dumt. Nej, hvor er det retarderet. Nå, jeg er ikke længere. Nej, okay, ja, så er vi også ud over det problem jo. Nå ja, vores Naga, han bliver forfulgt af en Mubuki. En Mufubu? det er et afrikansk slagskib. Yes, han skyder sikkert. Jo, han ramte med HE. Fantastisk. Vi har en Colorado, der er 5,9 fra en deres Nagato, og han har lige affyret hele sin bredside ind i en væg i stedet, ind i en mur. What? Ja. Nagato det er bare, eller Fubukin? Vores Colorado. Okay. Gå nu op i tempo. Det der. Måske vores Nagato, han faktisk narrede Fubukin efter. Så nu kommer der altså en gang to. Ja, han er altså ikke helt dum. Han er ikke helt dum. Nej. Ja, tak. Hold ja, tak. Kæft. Sådan der, han... Okay, det er det kommer til at ende skidt. Han fik ham. Han fik Bubuki. Jamen, Søren. Ja. Så er det op til dig. Så er det op til dig. Åh, det lyder ikke særlig betryggende. North Carolina er altså meget, meget tættere på dig. Det siger det bare. Ja, men han er bag en ø. Ja, men det kan da ikke være. Så skyder du bare ind i øen. Det er alt, hvad top dollar playerne gør. Og lad os se, det eneste er tilbage. Det slagskib leder med, men standoff. Øj, deres Nagato fik lige... Hold da kæft, det er okay. Vores er heller ikke meget... ...7.000 tilbage. Og de healer. Hvad har du tænkt dig, Søren? Gå ind med secondary, eller hvad? Jeg har tænkt mig, han ikke ved, hvor jeg er. Du er det stealth nu. Battleship. Yes, se lige det der. Smæk! Sådan, nice! Jeg var nemlig ikke tænkt. De sidste kanoner. Du bare gå ind, secondary er klar. Det er klar arbejdet der. Jamen prøv at se, du ligger med næsen til. Glem jeg bare lige der. Det er nice det der. Num. Det var også kun 22.000. Nagato, hvor er du på vej hen i verden? Jamen, det er faktisk nede på to. Bunden. Nej, det passer ikke. Vores Nagato er her endnu. Det er det, jeg bruger. Deres bliver ved med at være. Ja. Men du har lige en sidste kanon om bagved, hvis du vil... Jeg nark vores Nagasa. det er de tidspunkter, hvor man narker en af sine teammates, bare for at få det sidste kill til. Jo, måske det er ham St. Louis, han gjorde før. Han var sådan lidt proaktiv, og så tænkte han... Det bliver Mini Carlsen, der... Nå. Bumbedibum. Takaracha. Tager du ham der? Det er med tæt på. 314. Pas på, fordi Nagato, han kommer, han killstealer. Jeg siger det bare, han killstealer. Så killstealer vi ham. Ja, det. Jamen, vi vinder point nu. Nå. Kæft, det var tæt. 1000 mod 968. ja, det var rigtig tæt. Men kæft ham, North Carolina. Hvordan kunne han glemme, jeg lå lige ved siden af ham?
Jeg tænker, jeg forstår ikke, hvorfor han drejede den ned. Jamen, jeg forsvandt bag øen. Så hvor? Begyndte han at dreje, så tænkte jeg, jamen, jeg må da hellere følge efter ham. Vores Colorado. Jeg ved ikke, hvad han lavede, men han har fået 2.000 base damage. Han også har været Confederate. True. Ah, 88.